fantastisk aktivitet, matchende noget urbant, matchende en byudtryksform og en byaktivitet, der hører den moderne by til. Og jeg tror, det vigtige, det vi bruger kræfter på, det er at planlægge, ikke alt det planlagte, det er det, vi er gode til, men også skabe rum for det uplanlagte. Jeg siger skating uden skateboard. Vi er nu blevet kontaktet af By & Havn med henblik på eventuelt at lave en parkourpark. Så nu sidder vi og kommer med nogle idéer og tegner lidt på hvordan man kunne lave sådan en. Hvis vi forestiller os, at vi får lavet den her park her, så er det bare vigtigt, at vi bibeholder nogle af de værdier med, at man går ud og lege, når man har lyst, og man ikke skal til at betale for det. Ja, og det kunne også bare generelt være fedt at samle, jamen stort set nogle af de fedeste spots i verden, og så bare samle den et sted, og så gør den endnu mere funktionel, end de er. Det kunne være så fedt. Der er for eksempel den der trappe der i London, som bliver brugt helt vildt meget. Fordi hver eneste trin er så bredt, at man kan springe ud over og lave forskellige flips. Så skulle du nok være til noget faldgrus eller noget sand. Vi skal stadig have asfalten, fordi hvis vi går helt væk fra asfalten, så går vi også væk fra det her urbane. Det skal være det urbane rum, som man stadig føler, at man bevæger sig i byen. Bare lægge dem, hvis bare lægge dem tæt på hinanden. Sådan der. Så er der hul imellem. Ja, helt perfekt. Så man stadig kunne lave gennemløb igennem her. Ja. Så man laver vaults gennem her, ikke? Yes. At lave en parkourpark, det er jo ikke at bare følge nogle mål, ligesom en fodboldbane. Nej. Så det er jo ligesom ud fra vores, vores fantasi og kreativitet. Parkour er jo meget mere end bare at springe fra et sted til et andet og balancere. Og det er jo sådan set det hele, alle mulige måder, du kan bruge kroppen på. Så det kan være en udfordring for os at hele tiden finde ud af, okay, der skal være så lidt som muligt, men det skal have så stor en funktionalitet, at den her væg, den skal også have en funktion herover til, og den skal selvfølgelig også have en funktion indertil. Vi kendte jo ikke noget til parkour inden. Vi havde fået at vide, at parkour var noget, hvor man sprang rundt mellem nogle mure, og man brugte byens rum, og vi synes det lød enormt fedt. Men det var vigtigt, at den blev lavet sådan, så at børn godt kunne gå ind på området, men ikke kunne komme til skade. Altså, man skulle have en vis højde, før man kunne hoppe op på de her vægge. Jeg kan huske, det har været en stor udfordring, må man sige, fordi da vi sad og tegnede den her, til at starte med skridt i forhold til det, vi er vant til ud i det urbane miljø. Det eneste, vi tænkte, det var selvfølgelig funktionalitet. Ja. Ideen med parkour er jo også, at man bruger det, som der er. Det selv er jo det fede. Men at have et sted, hvor du faktisk skal træne alt på én gang, det betyder ikke, at du ikke skal træne ud i byen. Det betyder bare, at du kan faktisk tage herud. Og så træne alverdens ting. Rigtig hjertelig velkommen, og tusind tak fordi I kom, og lad os håbe, at solen den bliver mere skinne. Ha' en rigtig god dag, og pas godt på hinanden, alle sammen. Jeg vil gerne vise, hvad parkour kan bruges til, hvad den her park kan bruges til, og hvorfor den er udformet, som den er. Hvor høj er den her? Den er rigtig høj. Den er cirka i hvert fald 6 meter. Det er noget med, at man tager den skridt for skridt, ikke? Fordi nu tog jeg den her sidste uge. Jeg lige vil kun lige en meters penge mere, jo. Så arbejde sig opad. It's like a dream. Yeah. I was thinking before 1 year ago to build something in Greece, and
This is better than I ever thought. We can just stay here, chill here, eat here and train all day. This is really great. We'd love to have something like this in Germany. Plads til det uorganiserede, til det impulsive. Og jeg tror, vi skal tænke i det, når vi nu alligevel skal lave nogle trapper eller noget andet, så lad os da få det lavet sådan, at det er til at bruge til noget. Det tror jeg er en meget god filosofi at have med sig. Altså, lad os lave byens rum, så det er anvendeligt til de grupper, som vi måske ikke har tænkt ind tidligere. To the place I know, to the place I'd go, if a mirror of the past ever happened to show. I see you. No, I don't see you. Just a reflection of the rain as it settles like snow. I don't think training in the city will ever go, because you have to adapt skills to the environment. But I think this is a good place to hone, concentrate your skills, like get them perfected and then adjust. This park is one of the most amazing places I've ever been to, and the guys here are so lucky that they can come here every single day and just train. This movement is being in whatever environment you're in. And it's moving through that environment in a way that you want to, you know. You don't stop playing because you grow up because you stop playing.